Hvad er fordelene ved, at hele befolkningen faktisk har stemt allerede mandag, kun 3 dage efter valget blev udskrevet? Hvad vil der ske så? Hvis alle har brevstemt på mandag, 17 dage før selve valget, så undgår vi mudderkastning og valgflæsk. Og alle kan stemme på det, som politikerne og partierne har gjort indtil nu. Tak.